du kan lide jazz. Ja. Og du elsker jazz. Ja, det kan jeg jo. Og du er glad for jazz. Hvad nu? Men du er også glad for pærer. Usløret. Så køb Jazz-pæren. Den kan afspille bidende høj jazzmusik, når du bider i den. Det kan den da ikke. Jo, eller prøv vel. Men det er meget højt. Hvad sagde du, virker ikke? Jo, det gør. Den afspiller bare jazzmusikken et andet sted. Køb Jazz-pæren. Det giver høj jazz.